Ja, vi filmer nu, tror jeg. Hej alle sammen, og velkommen til Hej alle sammen, og vi skal være klar. Jeg ved godt, det kommer med i videoen. Nej. Så skal vi til at afsted, drenge. Hvad laver I her? Tager I selfies? Nej. Gør vi. Fuck, folk, de sover herovre. Ikke film mig, ikke film mig. Hallo? Hvad skal der ske nu? Er der spisetid, eller hvad? Ja. Spisetid? Hvad skal I have? Jeg skal have drengene. Det lyder frækt. Hvorfor er dine fingre så? Hej kamera. Hej Cam. I dag er vi taget ud for at se, hvordan de unge de bestiller mad her, når vi er på McDonald's. Her kan I se, til venstre for mig kan I se Julie, der er i gang med at bestille sin McDonald's-menu. Hun skal have med i sin side-pack. Så lidt classic. Ja, det bliver pisse godt. Det var god, den der. Prøv at gøre det igen. Ja, det tror jeg. Det er vildt nok op på toppen. Jeg fik lige et klip, hvor jeg bare ud sne. Med kamera. Kamera det hele. Forover. Boom. Lige ned på ansigtet. Se appelsin. Mango. Værsgo skiing. Kissy face. Slay queens. Slay queens. Red hearts, that's what I'm on, yeah. Come give me something I can feel. Oh. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? See tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the Sådan er, så er jeg bare klar. Så siger I alle sammen på 3, 2, 1. Gyllegård! Siger fucking ski eller sådan noget. Er I klar? 1, 2, 3. Fucking ski, man! Whatever you like, turn this up.
Jeg gætter på det sådan noget italiensk. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the Liva, hvor lidt du har i dag? Jeg har det sådan fint nok faldet 0 gange. Okay, Jules. Hello, jeg skal lave special Oliver Mover. Kom, gør det. Life like a movie. Nu ser det godt der. Det er pisse godt. Ser godt ud. Det ser mega godt ud. Ah. Nej! Er I klar til? Nej, jeg skulle til. Nej, stop. Er I klar til at komme med på de sorte pister? Ja, sorte pister med Liva, Iben og mig. So now you know the game. Are you ready? Cause I'm coming to get you. Get you, get you. Hold on, I'm on my way. Yeah, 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 yeah. I'm on my way. Hold on, I'm on my way. Yeah, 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 yeah. I'm on my way. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you? Jeg har det på film. Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the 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 Ja, tak! Jamen! Ej, det er lidt videoen, Hvad er det, ikke til at kalde dig? Okay. Fuck dig! Ej, så har vi Krille derovre. Så det virker til... Gang. Vi slager. Slik. Og så clean girls. Det er lige spit som wisdom. Hvordan ridser man en tysk fyr her på Valentine's Day? Det gør man ikke. Godt svar, det gør man ikke. Men kan man ikke? Det kan man ikke. Altså, skal vi filme Anders? Skal du hej, Anders? Se, det er Anders, det er min bedste ven. Han er lidt skaldet. Okay, Nico har en bolle. Den er pænt tør. Du tager bare. Den er tør. Den er tør. Jesus Christ, bro. Vi tænker, vi støvagtigt. Hvems pæle er det der? Pæle? Nej, stave. Okay, part 2 på Carla og Marias vlog. Carla og Marias eventyr. Okay, vi fik lidt fart på. I guess. Nu skal vi gå op. Ja. Det vil jeg sige. Det her det bliver en god vlog. Ja, og Christian har lige givet mig en vasker, så jeg har ikke mere mascara på mine øjne. Og jeg har bare ondt i skulderen. Vi vil lave en spis med os. I har allerede spist det, jo.
Først det der. Ja, først det her. Taste test. Ja. Vi har ikke smagt first time. First time eating this. Skål. De var lidt i hele hovedet.